Så er vi på bryst. Halv time før vi skal spille. Det er fedt. Det bliver sygt. Vi tjekker de sidste ting igennem, så kører vi. Vi evaluerer på vores egen nummer. Hvad skal vi holde med? Kan jeg godt lige sige det? Vi kan godt føde noget mere i de der, hvor vi holder. Den første der, hvor vi holder. Vi må føde lidt mere. Ja. 2, 3.